Vi mennesker har altid haft et grundlæggende behov for at kende fremtiden. Men efterhånden, som vores samtid udvikler sig hurtigere og hurtigere og bliver mere kompleks, får vi sværere ved at finde en holdbar strategi for fremtiden. So if you have an unpredictable uncertainty where forecasts are not very helpful to you, then scenario planning is a very helpful methodology. Ved at arbejde med scenarier for fremtiden, skaber vi en platform til at træffe bedre valg i nutiden. Ved at etablere konkrete og sandsynlige scenarier for fremtiden, får vi et redskab til at analysere de forandringer og kræfter, der er på spil i nutiden. Danish Design Center has nailed it, if you wish. So they're using design in order to shape the future. The future will be the embodiment of what we think about today. The challenges is to move from understanding to taking action. Scenariebygning har den fordel, at det giver flere forskellige bud på fremtiden. Når vi arbejder med scenariebygning, så gør vi det nogle gange selv, men vi gør det også i høj grad gennem partnere. Et eksempel er Dansk Design Center, hvor vi bruger deres rammeværk omkring scenariebygning til at prøve at få et bud på fremtidens produktions Danmark. Lad os ikke bare inspirere fremtiden, men også sætte den i spil, så vi handler på den. Ingen kan forudsige fremtiden, men med fremtidsscenarier kan vi sammen blive klogere på nutiden.